Anders, han var stærk og gavsind, og så alle sine dage og brokke i armen. Volder var høj, grim, tungbudet og vanskelig at bringe ud af ligevægt. En dag blev Vold småst ud over i Anders' haver. Det var noget, der gik tit på. Anders kom i stormløb fra den ene side, Volde i sindig lundetrav fra den anden. Og de mødtes nu foran den lidt rampede havreover, og nu udspaldt der sig følgende samtale. Har han så givet forbrændte kalkyl i de haver i nogen gang? Lige til de ører. Hva? Du er endda en streng nabo og løb i skjald sammen med. Her høj nu alt det kendt hav, det stod hvert sig i det, inden der lever her, kunne vel op på jord. Og så slår de en bommen, så de får brændet af skævgange havne valget, når som det vil have, de skulle søge have og forsyne sig. Og det er hunden skidt. Hun griber ved hård, som rev om og huske dem over af bæk, så de kunne spænde og brække på det kloge og høre. Nå. Og at nogen gør lidt på sig selv, og de mødte her. Det er sikkert, hvor der bedre kan i sig gavn det står. Det er næst alle tur. Det må jo så have strøgende klaptræ over her. Det kan jo ske for den bedste. Løs er jo nok kommende ved det snakkevej. Det er der sikkert nok. Der er noget som en olde var sådan at tage på vej. Vi siger, der køber over det, der så meget ved sig. Der skal jo sende en kytte over, der er bedre kaldt, så de kan blive fejl ved det her. Der hurtigt hjem. Hurtigt hjem. Hurtigt hjem. Jeg skal fanden hånd bevise det hurtigt hjem. Du er sådan lige komme og tage med. Det var en kjørt under ruller. Det var helsen en blind betrækter, søbetrækter, sådan lige kom og tage med båden over her forlåbende, som ingenting var passeret. Nu lige er de her fået de her glasser fyldt her i de her kun over. Og hvor det ligner, der siger op ad dag, de fedt. Nej, de skal fanden få dem til mig, siger jeg ud til min. Det skal han da så bare der går på. Nu andet. Nu er lidt var at skyde løgn, nu går jeg her med fælder. Hvor vil også have det, der kunne han over af skjald i en knævn til. Og trænger du i dag til mig her, så på den dag vil komme, som den er kommet fra. Det er en sted, jeg rimmel op til, når lønsen fra skjaldene ved der i Huik som der. Og derfor skulle nu lade der, de må ikke have tukket træ hjælp, de kunne ikke jo fra øst til skjald til resten. Du har lønsen med penge. Jo, du har vores valgjørn. Jo, du har skuet den chef. Og blev rigtig ikke betalt lige til flokfest, så skulle hun snart høre de lænder af træskud i smugdar. Og den fik op at stå hele. For det starter til de drømmer, der bedste han kan stikke, hun kunne sætte for mugler. Jo, du har sgu høre nok at ræve op. Nå, på den måde du har bogstaveret. Så tager du kun smide høvde til det. Tag dem endelig til det andet. Tag dem ved øre, eller tag dem ved hård, ligesom du selv ønsker. Og slæve op med vi sager. Og skal vel betale for at høre det. Men så kommer mit hug til at tage begge op. Og skal fanden enorme vis, der er ønskelig en skårblæsk i løbet. Der står 4.000 kroner, og min i de gode har vi fået til. Dem kan få nogle ubetalt ud af vel. Kanskje så det kunne være de handler betalen til den næste mig. Nu er sådan op. Her kunne du have. Nu er altid hvor den ildvårens slæge, så nu er jeg hov. Jeg har kun med i mød for naboskabsbyld. Jeg har vintret at både rent og afdraget rundt over jammer. Men den oveni fyr skulle så lade skolere og der, eller den skulle lade sig høvde røve på en morgen som der selv kunne stå på en lort knap til hårdt hus. Og jeg tror du ikke, så er du kommet til en simpel fras. Jeg skal betale, skåre, høve og lave. Jeg har faldet på, men så kan vi jo regning op på alle dage. Bare mere skal sætte vi fatter i de gode. Nej, far skal fanden flyve hjem med mig en kliptur. Nu bor han i Skumby. Han kvæler. Han løber med fra råden. Han vil lade gå ned over hovedet om mig. Rølle! Jeg har så der besked. Ja, der kan vi dog snakke om det. Giv det slinde til, Rølle. Du er ikke bare at spille flere uger. Men lad nu ikke bræde hele regn over med det. Der er også en par bæger, jeg skal have sol. Gå til fanden med de bæger. Men det er de Michel, der får bud til det. Vi er nu blevet kigget over at købe bæger. Jeg har jo da enden imod den plan, jeg skulle have gjort i penge. Vel,
Skal du særlig hæspleje? Nå ja, der skal have lov penge. Er det den blisse? Ja, du kan fandme få den. Jeg så der bag to, der var en opkører, der rendte her i god øje hatten. Men det er jo for, at skal han springe med profit, når den kan komme op i nabo der. Nej, det er jo da sandt nok. Jeg har jo helt godt at pleje. Så kommer alt her gå over og sænke på den. Ja, jeg gør du på en stedvoller. Og tager så nu de høvle med det, men du er høvle. Så kommer det der mere skæld ud i det her.